Altså, nu er du lige kommet ud af forhandlingslokalet her. Hvad kan du fortælle om forhandlingerne? Hvad er status nu? Jeg synes, vi har haft nogle gode forhandlinger. Jeg synes, vi snakker godt med hinanden, og vi har set nogle muligheder. Og vi er ikke færdige nu, men vi er godt på vej. Så jeg er rimelig fortrøstningsfuld på, at vi også får landet en fælles aftale. Vi aftaler møde senere der. Og du ser jo faktisk også ret tilfreds ud. Er det fordi, det er dig, der er på vej til at få færdig den her? Nu holder vi aftensmadspause, og der skal vi lige have lidt ny energi på batterierne, og så mødes vi igen, og så snakker vi videre derfra. Og så tænker jeg, at der kan være mulighed for, at vi kan forhåbentlig i fællesskab lande en aftale med hinanden. Og hvad er det, der taler sammen med dig nu? Jamen det fortæller jeg senere. Kan du give os har du noget bud på, hvor langt væk vi er i tid, før I er færdige med forhandlingen? Der kan jeg sige ligesom sidste gang, det er så hurtigt som muligt. Fint, tak skal du have. Velkommen.